Alt for længe har vi tilladt verdenen at forme os, i stedet for at vi former verdenen. Komfort har erstattet lydighed, tavshed har erstattet mod, og tro er blevet reduceret til noget privat, afgrænset og sikkert. Men evangeliet var aldrig ment til at skulle gemmes væk. Bibelen stiller spørgsmålet: hvordan skal de tro på ham, som de ikke har hørt om? Og hvordan skal de høre, uden at nogen prædikener? Søren Kierkegaard mente, at kirken var blevet tilfreds, komfortabel med normaliteten, tilfreds med traditionen, derfor brød han med. Hans valg om at bruge sin stemme former stadig Europa i dag. Nu er det vores tur. Hvordan kan de høre, hvis vi tier? Hvordan kan de tro, hvis vi skammer os? Vi er ikke tilskuere, men budbringere. Vi er ikke kaldet til passiv tro, men til radikal lydighed. Vi skammer os ikke over evangeliet, for det er Guds kraft til frelse. For når det bliver forkyndt, forvandles liv. For når det bliver levet ud, forandres byer og nationer. Vi må tage initiativet. Vi må være frimodige. Vi må være villige.